det var lige en ordre, jeg gav til det kongelige livgarde her. Jeg har jo lige hørt fra Sara Sobel Kølpin, at man skal gå. Nu er jeg ikke ude i naturen. Til gengæld står jeg hernede i Banegårdshallen. Og det gør jeg sammen med selveste livgarden. Regimentet, der passer på dronningen blandt andet og gør drenge til mænd. Og til juni kan de fejre 350 års jubilæum. Og for at fejre det, så har livgarden faktisk fået et helt nyt sæt tøj af mærket Hummel. Christian, du er jo direktør for Hummel. Er det noget med, at de skal gå rundt med pelsure og joggingdragt eller hvad fremover? Nej, ikke helt. Altså Lasse og jeg vil snakke lidt om det, men vi kom hurtigt fra den idé. Det er det ikke. Men altså, vi har prøvet at lave noget, som er lidt anderledes, og det har været helt super at samarbejde med Livgarden, i og med, at de har været så fremadsynende og så modige i forhold til at lave noget design, som faktisk har været sådan ret så cool og ret så fashionagtigt. Så men Bjørnsinsugen, den venter vi med til næste sæson. Og det er heller ikke, når de står og passer på dronningen, de går rundt i hummeltøj. Men hvad er så, lad os prøve en gang at se nogle af de modeller, som det kunne være. Ja. Vi har et par modeller med her, også fra Livgarden, en mand og en kvinde. Den eneste kvinde i Livgarden. Ja, fantastisk. Godt, at vi også er repræsenteret. Nu her, hvad er konceptet bag livgardetøjet her fra Hummel? Konceptet er jo at lave nogle style, som vi siger i branchen, som både respekterer Livgardens logo, Livgardens historie, men som samtidig er en lille smule fremadsynende. Så faktisk vi specielt designer nogen, og det er vores designer Henrik, som er sådan en fashion designer fra New York, hvor han har taget noget af inspirationen fra regimentsbæltet med farverne her, og det har han så overført til henholdsvis en sådan zip-sweat her og en polo. Og så har vi prøvet at gøre det lækre, både i forhold til materialet og med broderi, og så sådan lidt college-inspiration her med broderet Livgarden. Ja, der er mange gode ting at sige. Det skal du også sige, du er direktør. Men lad os prøve at spørge en fra Livgarden, nemlig Lasse Hacker. Du er chef for Livgarden. Hvad er formålet med, at de pludselig skal se sådan her ud? Formålet med det her, det er jo, at vi gerne vil lave sådan en god souvenir til vores jubilæum. Sådan at alle, der er med til jubilæet, de har en god souvenir bagefter. Og så er det også med til at skabe opmærksomhed omkring vores jubilæum. Det er enormt vigtigt for os. Vi har 60.000 gamle garder rundt omkring i Danmark, og dem vil vi gerne have, at de alle sammen kommer og er med til at fejre vores jubilæum her den 30. juni. Ja, men vi håber, de hører invitationen her. Christian, du har faktisk, det kunne godt være, man ikke skulle tro det, men du har jo selv været i Livgarden. Hvad har du egentlig fået ud af at være i Livgarden i sin tid? Jeg har fået rigtig meget ud af at være i Livgarden. Det har jeg bestemt på mange forskellige planer. For det første det, at man kommer fra gymnasiet, jeg var relativt ung, og så lærer man altså at tage vare på sig selv, også på den ret så hårde måde. Og det vil sige, hvis man skal til på 12-dages øvelse i Oksbøl for eksempel, hvis man glemmer de ekstra sokker, så har man altså kun et par sokker på de næste 12 dage. Ikke? Så det at tage ansvar og tage vare på sit liv, det er nok en af de vigtigste ting. Ja. Og så er der nogle andre ting, det her med at mærke sin krop, fysisk udfoldelse. Og så er det, der er specielt ved Livgarden, det her med, at man både går vagt af såkaldt bodyguard for den royale familie og for dronningen, og så samtidig også på ret kort tid, meget intensivt, bliver uddannet som kampsoldat. Så det er også meget specifikt og specielt for Livgarden. Og så var der en ting, du glemte at sige, nemlig, man bliver rigtig god til at parere ordre. Nu ved jeg ikke, om Jesper Steinmetz over i nyhedsstudiet, han har været i Livgarden, men altså, jeg vil gerne sige sådan på livgardesprog, Jesper Steinmetz, giv nyheder.